Hej og velkommen til denne video. Nu er det tid til Kan det blendes part 4. Tusind tak for din kommentar, Faxe Kondi og tips. Kan det blendes? Det må vi finde ud af, men tusind tak for din kommentar, Amalie. Franske kartofler. En Faxe Kondi med sukker. Så er det bare at få det op i blenderen. Vi starter lige med Faxe Kondi. De smager lige. Den går sgu an. Der er ikke så meget. Ja, hvor mange kan putte i? Jeg tager den skidt flere. Så er det bare at få det blendet. Er I klar? For det er jeg. Klar. Det ser sgu ikke lækkert ud. Nå, vi prøver alligevel. Men ja, tror ikke det er det hit. I kan skrive hvad I synes. Jeg gør det, men det ser ikke lækkert ud. Hvad tror I? Tror I faktisk Kondi og franske kartofler er en god kombi? Jeg smager nu, så sæt videoen på pause og skriv hvad I synes. Lad os smage. Den er ikke god, der er det. Føj for den. Okay, den kan ikke anbefales. Puha. Føj. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Det var lige en part 4 af Kan det blendes? Faxe Kondi tips. Franske kartofler. Og herfra, no way. Den laver ikke en. Føj for den ved, var det smagt. Den kan ikke anbefales, men hvis du vil, så prøv den og skriv, hvad du synes, men ikke en anbefaling herfra. Vi ses i min næste video.